Action! Hej, velkommen til vores film. Vi er i Gudhjem, og her er vores vandrehjem. Vil I med op og se vores værk? Her har vi sådan en dejlig stue, hvor man kan sidde og hygge lidt med klassen. Se lidt fjernsyn fra nettet. Så det er sådan ud. Her er vores gang, hvor vi bor næsten nede for enden. Her bor vores klassekammerater. Her bor vi. Dejlig hyggelig værelse. Lige rundt om hjørnet ved vores vandrehjem ligger Karamelkompagniet. Fantastisk gode karameller. Man kan også få en gratis smagsprøve, hvis man er heldig. Jeg står her ved havnen med isbutik bag ved mig. Her hvor man kan få Danmarks største is af Apollo. Kæmpe slikkepind. Her der står vi med chef for Gudhjem Special, som der er på rundt for Danmarks største is. Og hvad er det isen står af? Jamen isen den hedder for det første en Apollo, og det er en af verdens største is. Den koster 120 kroner, og det er en is på cirka en halv meter høj. Der er cirka 1,5 liter is i alt, og det meste af det er soft ice. Så der er 6 iskugler, 3 flødeboller og en ekstra is oveni. Og skal man være en af de hårde drenge, så kan man jo prøve at slå rekorden, som er 3 minutter og 41. Så hurtigt er den faktisk blevet spist. Og vi har for nylig her for 3 uger siden haft en voksen mand, der har prøvet for at slå rekorden. Han nåede sig til 3 minutter og 53. Det kunne han ikke mere, og så var tiden jo også overskredet. Men han mange faktisk hele aftenen på det tidspunkt. Så sådan er det. Så det er en is med oplevelse. Så hvis man kommer til Bornholm og skal køre rundt der, så er man nødt til at komme ned til øens største ishus. Det er Billedspladsen. Og det får man egentlig på opleveren også. Vi er jo lyserøde dernede. Ligesom alt herinde i vores forretning er lyserødt. Vi elsker lyserødt. Så man skal være meget velkommen. En af de andre spændende ting, hvis man er på Bornholm, så skal man selvfølgelig også ind til Gudhjem Glasrøgeri. Vildt god oplevelse for dem, der synes, det er spændende. Her i Gudhjem har de også et røgeri. Så hvis man er til en god rød sild til frokost, så er det gratis her.